peeps! YouTube i dag er fyldt med brok og folk, der laver lister over ting, der irriterer dem, eller endda ting, de hader. Altså, jeg vil hellere sige verden som halvt fuld. Ja, røvl. Glasset er halvt fyldt. God aften. Vi afbryder udsendelsen for at bringe en nyhed. Netop lige nu er halvdelen af verdensbefolkningen godt og grundigt stærkt stiveret. Inklusive mig. Skål derude, fanget. Hvor satan det rykker. Ej, men jeg vil hellere sprede lidt positiv stemning blandt folket. Så her kommer 5 ting, jeg rigtig godt kan lide. Nummer 1. At få et brev fra en, man holder af. I denne teknologisk blomstrende verden, så får man masser af notifikationer, snaps og sms'er, men der er ikke nogen, der sender et brev med posten længere. Hvad med der af pennevennen? I dag der finder man bare ud af via internettet, at pennevennen i virkeligheden er en 45-årig havnearbejder, der hedder Henning. Det er jo så den historie totalt opdigtet. Sværger. Det eneste, man finder brevspræng i dag, det er regninger og reklamer, man ikke vil have, og oplysninger om, at man er blevet politianmeldt for overgreb. Hvad? Er det kun mig? Hurtigt videre. Ej, men altså, posten med kærlighed er fantastisk. Så kan I så se at gå ned og købe nogle frimærker. Eller en brevdue eller et eller andet. Hvor du er nu. Nummer 2. Kold pizza dagen derpå. Forestil dig, at du vågner op i det, der engang har været din stue. Men nu ligner noget Kesha har kastet op. Du rejser dig op og mærker, at dit hoved bulrer, som om det var Safidues nye øvelokale. Mindet om en akavet intim pardans med en eller anden trunte, der hvis nok hed Bente, dukker op. Men mens du er allerbedst i færd med at fortryde, så snubler du over noget. Du kigger ned og ser, at det er den ting, der redder din dag. Resterne af den pizza, du købte i går på vej hjem fra byen. Hvert stykke gør dig gladere og gladere. Og du hører så småt fuglene kvidre. Indtil du ser, at Bente ligger inde i soveværelset. Nummer 3. Torden. Nogle mennesker kan måske lide regnvejr. Andre kan lide regnvejr, når de ikke skal ud for en dør. Men jeg er skideglad for torden. Det lyder måske underligt. Især fordi der er mange, der er bange for det. Men jeg synes altså, det er awesome at se moder natur vise hendes kræfter. Kvinder med magt. Jeg betragter det som gratis fyrværkeri. Og så gør det mig heller ikke noget, at damen har endnu en grund til at putte sig ind til mine 4 brysthår. Men, sagde jeg 4? Nej, det er selvfølgelig ikke rigtigt. Nej, jeg har kun 3. Nummer 4. En kold hovedpude. Hver gang jeg lægger mig til at sove, så er der én ting, der virkelig kan få mig til at slappe af. Ej, men udover det, så har jeg altid nyt at lægge hovedet på en kold pude. Da jeg gik på efterskole, der blev det opfattet som en typisk ren ting. Jeg citerer direkte fra Sommersted Efterskoles blå bog anno 0809. Gren Nordborg Løvstads 3 ting på en øde ø. Voks, guitar og en kold hoved. Brugte det virkelig så meget voks? Men faktisk så stopper galskaben omkring kulden og mig slet ikke her. Se, da jeg var en lille baby. Da han var en lille baby! Der havde min storesøster der mere sådan at folde mine ører helt sammen. Jeps, resten af min familie er også lidt underlig. Men det har så resulteret i, at siden den dag, og stadig den dag i dag, der kan jeg simpelthen ikke holde mine fingre fra mine ører, når de er rigtig dejlige kolde. Ja, tak søs, for at få mig til at ligne en fucking retard i det offentlige rum. Hele vinterhalvåret! 1, 2, 3, 4. Nummer 5. Loppemarkeder. Et loppemarked er et fantastisk sted. Så mange mennesker, så mange varer, så mange historier. Ej, en bamse! Når man tænker på, hvor mange babyer, der er savlet på den der. Og en sok! men en. Ja, det er så din gokkesok! Det er også vanvittigt sjovt at have den der vi mødes på midten samtale, når det er, man skal putte prisen med sælgeren. Hold da op, det er næsten skræmmende, hvor meget det her billede ligner mig. Hvad for en pris ligger du så ud med? 200 kroner. Okay, jamen så siger jeg 20 kroner.
kroner. Hvad? Nej. Det er jo her, du siger, jeg ved ikke, 150 kroner. 300 kroner. Var det noget med en gokkesok? Men et loppermarked er altså et hyggeligt sted. Fyldt med billig junk og lækre snacks, og hvis man er heldig en karusel, der kan få en til at ønske, at man aldrig havde haft et fordøjelsessystem. Det var så 5 ret så random ting, som jeg rigtig godt kan lide. Hvis I kunne tænke jer, at jeg laver endnu sådan en liste, eller har en idé til en helt anden liste måske, så lad mig vide det i en kommentar. I må meget gerne like og dele. Det vil virkelig være en stor hjælp, peeps. Husk også at abonnere kun et lille klik væk. En lille bitte. Lille klik. Ja, værsgo. Hvad er det, far? Det er Sverige, Simba. Men der må du aldrig gå hen. Dude, det er jo ikke sjovt, det der. Jo da!